Så nu er skindet kommet af, og så er det jo ellers bare i gang med at sidde og få resterne af det sidste fedt af. Det bliver bare rigtig godt. Jeg tror på det. Ja. Så er vi nået så langt, at vi har fået skåret fedtet af skindene så meget, som vi nu kunne. Og nu skal der 4 kilo salt og 500 gram alun i 20 liter varmt vand, så det kan blive opløst. Og når det sådan er opløst, jeg har lige kørt fingrene igennem det, så det er blevet helt opløst. Og så putter jeg 10 liter koldt vand i, så det får sådan en lunken temperatur. Og nu har jeg lige lagt skindet ned, og jeg har lige æltet det sådan godt, sådan så jeg er sikker på, at det hele er blevet sådan rigtig gennemvædet af det her, den her saltlag, jeg har lavet. Og jeg tænker i hvert fald, at der må ikke være noget af kødsiden, som vender opad. Det skal vende nedad det hele, og der må ikke være nogen luftlommer, så alt det sådan rigtig godt igennem. Så der slet ikke er nogen luftlommer i det, men det hele er blevet godt vædet. Nu skal det bare ligge der i 14 dage, og så vil jeg røre i det en gang om dagen, mindst. Bare lige sådan for at sikre mig, at der ikke bliver dannet nogle luftlommer, eller at der er noget af det, som ryger over vand. Så ligger det og rådner. Det er ikke så godt. Så nu skal det bare ligge her og hygge sig. Det bliver spændende. Det er et spændende projekt, og jeg glæder mig. Nu har mit lammeskind ligget i små 14 dage. Og nu skal vi lige kigge lidt, hvor langt vi er nået. Jeg håber, at det har ligget længe nok. Jeg kan i hvert fald se, at det er hvidt hele vejen igennem. Og at jeg synes også, det ser rimelig fornuftigt ud det hele. Nu tror jeg lige at prøve at skylle det en gang med vandslangen. Så ser vi lige, hvad farve det får på skindet, når jeg er færdig. Altså, jeg har jo ikke prøvet at grave skind før. Men jeg har virkelig kigget meget på nettet omkring forskellige måder at gøre det på. Og der findes virkelig mange måder at gøre det på. Men en af de måder, som jeg endte med at gå med, det var en, jeg fandt på YouTube. En, der hedder Majbrit. Og hun siger i hvert fald i sine videoer, at hun har gjort det rigtig mange gange. Og at resultaterne også har været gode. Så jeg tænkte, at det vil jeg også prøve. Og nu er jeg jo nået så langt, at mit skind det er kommet op af salt-alunlagen, og det er blevet skyllet rigtig godt og grundigt. Og nu har jeg smidt det i baljen med soda. Jeg fik så at vide af slagteren, der var her, at soda det bruger man, hvis man har garvet med syre i sit salt-alunbad. Og sodaen, den bruger man så til at neutralisere den syre, man har brugt i garvningen. Men nu havde jeg købt det, og så tænkte jeg, at jeg gør ligesom mig, Britt, fordi jeg tænker, der er ikke noget galt i at give det 2 gange i vask. Så bliver det nok mere behageligt at få med indenfor, når vi når dertil. Så vi er simpelthen nået dertil nu, at det her det skal ligge i 2 timer nu i sodabad og i sådan koldlunkent vand. Og så må vi se, når vi skal have det videre over i næste balje. Når jeg laver min næste balje, så bruger jeg den her. Og der lader jeg det også ligge et par timer. Og så tænker jeg, at jeg lige kunne finde på at smide et skvat med af det her. Bare lige så det dufter lidt dejligt, når man skal have det med indenfor senere. Så det er så langt vi er i processen lige nu. Så må vi se. Ja, så kom vi lidt videre. Nu har det ligget 2 timer i den første sodablanding. Og så har det ligget 2 timer i sæbevandsblandingen sammen med lidt duft. Og nu er det kommet op. Og jeg har lige prøvet at sætte det på 2 bukke.
Og så har jeg taget min mands krumkniv, tror jeg det hedder. En krumkniv. Og jeg tænker, at den har sådan en meget god udformning. Og så har jeg egentlig tænkt på, at jeg vil prøve at se, om jeg sådan kunne blødgøre det lidt på hele bagsiden. Og også bare lige for at se, hvad der er tilbage af noget, som jeg måske ikke helt fik af, inden det kom i salt. Så der steder stadigvæk lidt hinder og en lille smule fedt. Nu gjorde vi faktisk noget, som jeg tror og håber på var lidt smart, da vi slagtede. Og det var, at vi skar nogle små huller i benene, og så pustede vi faktisk skindet af. Det skulle stadigvæk rives af, men jeg tror, det gjorde det meget lettere at rive skindet af, at vi simpelthen tog sådan en luftkompressor, og så pustede vi ind i alle 4 ben, og den svulmede helt op. Men det gjorde også, at den sådan lige slap det værste fedt og de værste inderste hinder. Så jeg tror egentlig, at jeg har ikke prøvet det før, men jeg tror faktisk, at det ser rimelig fornuftigt ud, det her resultat, vi har fået ud af det. Så nu er det store projekt jo, og at det ikke må blive stift. At vi på en eller anden måde skal have bearbejdet det, så det bliver blødt. Og jeg tænker, at den her bliver et godt værktøj. Og så skal jeg i gang med at tænke et eller andet. Måske også lidt inspireret af hende, Maj-Britt inde fra YouTube. Hun gør i hvert fald noget smart med en vinkelsliber. Jeg ved ikke lige helt, om jeg tør at gøre helt det samme. Det skal jeg lige tænke over, og så vender jeg tilbage. Så må vi se, hvad det bliver til. Nu har jeg været hele vejen rundt på bagsiden, og lige se det efter, og lige tage det værste, som jeg lige kunne skære af, eller kunne trække af. Og nu er vi så kommet til den anden side. Og jeg vil prøve lige at tage det værste halm og skidt og møg med en hundebørste rive, og så med sådan en her. Ja, det må vi lige prøve. Og se om vi bare lige kan få fjernet det aller værste skidt og møg og halm, der sidder i pelsen. Jeg synes, det er nemmest at arbejde med, når man lige svinger den over en buk. Og så rærer jeg simpelthen på begge sider. Næsten som om, at det var en hest eller en pony. Det synes jeg faktisk fungerer udmærket. Han er da blevet lidt kønnere i hvert fald, nu hvor han lige er blevet ret. Sådan lidt grov. Ja, nu ved jeg ikke, om det er sådan lidt overdo it, men jeg føler i hvert fald lige for at skylle det en gang. Så nu vil jeg lige prøve at skylle skinnet, efter jeg sådan har grovret det. Så kan det være, at jeg er heldig, der måske falder lidt mere af. Så vil jeg lige prøve at bruge begge hænder til lige at kramme strålen rigtig godt ind. Så jeg kommer ind til underulen også og får gjort den lidt mere ren. Det vil jeg lige prøve. Så der skal jo nok sidde nogen derude, som er noget mere garvet til det her, end jeg er. Men jeg prøver at tage den her krumkniv, og så har jeg lagt ud på mit glasbord. Og så prøver jeg sådan at gå skindet igennem. Prøver at strække det lidt ud. Helt ud til kanterne. Jeg har hørt, at der er mange, der bruger skohorn sådan til slut, når de skal have kanterne med. Men jeg tænker lidt om sådan en krumkniv, den kan gøre lidt det samme. Prøver vi. Det har ikke hængt til tørre endnu, det er rimelig vådt. Og jeg ved ikke, om det er for tidligt at begynde på det her. Om det skal hænge og tørre lidt. Men jeg tænker bare, det kan vel ikke skade at gå lidt i gang med det, selvom det stadig er vådt. Eller sådan meget vådt. Fordi lige så snart det er tørret helt op, så er løbet jo kørt. Så det er jo sådan lige at få en eller anden fornemmelse af, hvornår skal man starte, og hvornår bliver det ligesom for tørt til, at man rigtig kan arbejde mere med det. Så vil jeg næsten hellere arbejde for tidligt og for meget på det, end for lidt og for sent.
Man kan sige, jeg har også hørt nogen, der bruger en teske, eller en ske til noget af det her. Og så synes jeg måske, at den her er lidt bedre, fordi den har et bedre håndtag, end en ske har. Nu har vi jo selv slagtet det her herhjemme med hjælp fra slagteren. Så alt sidder jo næsten stadig på skindet, og det tænker jeg et eller andet sted er godt nok, for det skærer man jo bare af til sidst. Hellere lidt for meget, og så er der noget at trække i, end at man skal skære for meget af alt det gode væk til slut. Den er lige herude. Det er bare fordi, men der er lidt ked af det. En af mine andre påfund for, hvordan man sådan kunne strække i det, det var egentlig det her glasbord, jeg har i haven. At jeg sådan kunne bruge kanten, for den er nemlig ikke meget skarp. Den er sådan lige blevet, den er heller ikke rund, men den er i hvert fald ikke skarp. Og så har jeg tænkt, at jeg måske kunne tage skindet sådan lidt af gangen hele vejen rundt og køre det på kanten af glasbordet. Prøve sådan, om jeg ikke kan komme skindet godt rundt og på en eller anden måde få trukket i det, så kanten egentlig hjælper mig lidt til at trække skindet. Det var i hvert fald sådan en idé, jeg havde. Og ham, slagteren, der var her, han forestod i hvert fald, at jeg skulle prøve at trække det over en kant. Og så tænkte jeg, at det her bord, jeg har her i haven, det var måske et meget godt bud. Vi prøver det i hvert fald. Så må vi se, om det bliver godt. Nu har jeg taget min hundebørste, og så har jeg lagt skindet her på en buk. Og så tager jeg den simpelthen hele vejen hen på bukken. Og når jeg når hele vejen ned i enden, så rykker jeg lige skindet lidt længere frem, og så tager jeg næste række. På den måde, så synes jeg faktisk, at jeg kommer helt i bund med det skidt og møg, der eventuelt lige skulle være i pelsen, og så får jeg det ud. Det synes jeg faktisk virker faktisk meget fornuftigt på den måde. Så kan man sådan arbejde sig igennem skindet fra den ene side til den anden side, tage en række af gangen og komme helt ind til skindet, så man får det med, der sidder helt inde. Ja. Jeg kan bare ikke rigtig lige lade være. Hver gang chancen lige byder sig, så får den altså lige en tur. Jeg har sådan en træbuk her, som den hænger og tørrer på, og den er rund for oven. Jeg ved slet ikke, om det er nu, jeg skal gøre det her, men jeg kan ikke rigtig lade være. Hej Theodor. Jeg tænker, at det skader vel ikke. Og jeg synes bare, når jeg sådan lige går forbi det, så tænker jeg, ej, det får lige en tur. Ja, det finder vi ud af, når det er slut. Om det bliver lettere i den sidste ende, eller om jeg ødelægger noget. Jeg ved det ikke, men jeg synes, det føles rigtigt lige at blive ved med at gå sådan og holde det sådan lidt blødt, og at det ikke sådan får lov til at blive stift, selvom det lige hænger her og tørrer lidt. Så synes jeg, det virker til at give meget god mening. Ja. Ja, nu er det en dag siden, at jeg tog skindet op, og det har hængt og tørret, og jeg har jo allerede været i gang i det af nogle omgange. Og jeg må sige, jeg kan ikke rigtig helt lade være. Jeg tør ikke rigtig lade det hænge i flere dage og bare tørre. Jeg går sådan og strækker lidt i det allerede, også selvom at det måske ikke lige giver så meget. Men
Men fordi det er min første gang, så vil jeg også bare rigtig gerne se udviklingen på det. Og se, hvornår at det begynder at blive hvidt, når jeg strækker i det. Og få gjort mig nogle erfaringer med, hvornår det lige er godt. Og jeg synes også, det er svært i forhold til temperatur. Lige i øjeblikket, der er det alt fra 12 grader til minus 2 grader. Så det kan være rigtig svært lige at vide, hvor hurtigt tingene tørrer. Og det tørrer jo også klart hurtigere ude i kanterne. Ja, jeg har fundet en Facebook-gruppe, der hedder Gavning af Skind. Der kan man altså få et par gode råd med på vejen. Man kan blive medlem, og de er rigtig søde til at være hurtige til at svare derinde, når man har nogle spørgsmål. Så det har jeg i hvert fald gjort lidt brug af i går aftes, hvor jeg lige havde nogle spørgsmål omkring, hvor lang tid og hvor længe skal det tørre, og må jeg gå i gang nu med at strække i det. Og det, som svarene var derinde, det var, at jeg kan sagtens gå i gang med at strække i det. Det tager det ikke skade af. Og så kan jeg jo også bedre se processen, hvornår det så begynder rent faktisk at give noget, at jeg strækker i det. Så ja, jeg går her og passer det lidt hver dag, og får en fornemmelse af, hvornår der sker noget mere. Nu har jeg lige taget skindet ud på glasbordet igen, og så går jeg simpelthen lige hele kanten efter med den der krumkniv. Og jeg synes godt, man kan fornemme i skindet, at man kan strække det på en anden måde i dag, end man kunne i går. Så det tror jeg lige, jeg vil prøve at gøre hele kanten rundt. Jeg prøver sådan lige at eksperimentere lidt med forskellige måder, jeg kan strække det på. Det er jo simpelthen en læreproces, det her. Det er jo et eksperiment for at se, hvad virker ikke. Og det er jo først til sidst, vi ved det. Men jeg prøver i hvert fald lidt forskellige ting af. For at se, om man på en eller anden måde også kan gøre det så nemt for sig selv som muligt. Og det her, det er ikke specielt hårdt, og man kommer sådan rundt om hele skindet, og man får kanterne godt med, og ja, jeg synes umiddelbart, at det virker meget godt. Og så kan man jo vende skindet rundt, så man får flere diagonaler med, som man får strukket i. Så det var godt, manden ikke har nået at pille stillaser ned endnu. Nu kører vi på andet døgn, siden jeg tog det op af væsken, og jeg er i gang med samme procedure som i går. Lagt det på havebordet, kører krumkniven hele vejen rundt og skubber kniven rigtig godt rundt i kanten. Skal i gang med at strække det nu på alle mulige mærkelige måder, og man kan bare se i dag, at nu begynder der altså at ske noget nyt. Det begynder at tage farve på en helt anden måde og blive hvidt nu, når jeg kører kniven hen over det. Så man kan i hvert fald se, at der sker noget nu. Jeg er stadigvæk ikke helt tilfreds med rengøringen på mit skind. Altså jeg synes virkelig stadigvæk, der sidder meget rundt omkring, og jeg synes, det er svært at få det ud. Nu er skindet tørret lidt mere, og nu tror jeg lige, at jeg vil prøve et trick. Jeg har været i strigekassen, og jeg har fundet det, som jeg plejer at bruge til hestene, når jeg synes, det bliver lidt for uoverskueligt. Og lidt strigebørster. Og så prøver jeg lige at give det et forsøg med det, for at se, om jeg ikke kan få det lidt mere rent, til når vi lige pludselig skal rykke indendøre. Jeg prøver at køre hårene tilbage, og så sprøjter jeg på.
Og så tager jeg simpelthen bare rærer tilbage, og så tager jeg sådan et lag ad gangen, arbejder mig igennem. Først med den ene børste, og så kan jeg godt finde på lige at sprøjte igen. Og så tager jeg lige den næste børste, og så rærer jeg det lige så fint igennem, så jeg sørger for at få det hele med. Så prøver jeg lige at arbejde mig igennem hele skindet. Nu har jeg lige fået søde Camille til at komme og hjælpe. Er det godt, Camille? Ja. Bliver det godt? Ja. Ja, det var godt. Der er en meget hård klude her. Vi skal rigtig ud. Okay, jamen, så kommer jeg lige og hjælper dig. Så kan vi hurtigt blive færdige med det sidste, ikke? Det er da ellers noget meget godt, ikke? Ja, det her trick, det virker altså. Jeg er bevæbnet nu. Nu prøver vi. Meget forsigtigt til at starte med. Så må vi se. Jeg har lagt op af nogle paller. Så må vi se, hvordan det går. Jeg fik lige min mand til at prøve et lille hjørne i går, som alligevel bare skal skæres væk. Og der synes jeg, at det var lidt for vådt. Det var som om det bare kørte det lidt rundt. Så nu håber jeg på, at det måske er bedre i dag. Det er jo dag 4 i dag. Men vi gør et forsøg. Ellers så må jeg bare strække lidt i det, som jeg har gjort de andre dage. Og så lader det hænge igen til morgen. Vi prøver. Så har jeg været godt omkring. Og ja, jeg ved ikke, det kan godt være, at det var blevet bedre, hvis man havde haft lidt mere tålmodighed. Og havde kunne vente lidt, så det var lidt mere tørt. Men ellers så må det få en gang mere om et par dage. Så jeg synes egentlig, at det var meget rart lige at få det værste af, så man kan strække lidt videre i det nu. Det bliver spændende. Og der skete ingen ulykker. Det var dejligt. Der var ikke noget, der gik i stykker eller fik flinger. Nu giver jeg lige hele skindet en tur mere, men der har jeg skiftet klingen til sådan en der sliber i stedet for. Så prøver jeg lige at give den en tur mere med den. Nu har jeg været over det hele med sliberen, og jeg er faktisk ret godt tilfreds med resultatet. Det kan godt være lidt svært måske lige at fange på film, men nu tænker jeg, nu går jeg det lige over en ekstra gang med slibklodsen med lidt almindelig sandpapir. Og så ser vi, hvordan det ser ud, og så skal det jo ellers bare strækkes og strækkes fra nu af. Nu har jeg slebet det helt i bund med sandpapiret. Jeg synes, at det er blevet rigtig godt. Så nu hænger jeg det til tør. Jeg har strukket rigtig godt i det på alle leder og kanter, så nu ses vi i morgen. Nu har jeg taget skindet med ind, og vi er på 5. dagen, fra jeg tog det op af salt alun badet. Og det er altså begyndt at tørre rigtig meget nogle steder. Der kan man måske fornemme det her. Og andre steder, der er det altså stadig lidt vådt. Især her i nakken. Der er jeg heller ikke rigtig helt kunne slippe det i bund endnu. For jeg flytter bare fedtet lidt rundt. Men der er rigtig mange steder, hvor at løbet er ved at være kørt. Og at vi er ved at være i mål. Og jeg synes faktisk også, det er svært at trække mere i det. De her steder, hvor at det er blevet meget hvidt. Jeg glæder mig lidt til, når jeg begynder at give det noget fedt, og man begynder sådan at bruge det, om det begynder at blive mere blødt igen. Men det må vi se. Men i hvert fald, så har jeg taget det med indenfor nu. For jeg tænker, at i dag, der skal strækkes i det hele dagen, sådan løbende. Så for ligesom at få husket og gjort det, så har jeg lige taget det med her ind i køkkenet, så jeg går forbi det hele tiden. Så jeg får strukket i det ordentligt. Og jeg kan følge lidt med i, hvad der foregår med det her, der bliver forholdsvis stift hernede. Hvordan det udvikler sig. Om det hele bare skal blive sådan, eller hvad. Men nu hænger det her, og jeg går og strækker lidt i det. Og så må vi se den videre proces.
Jeg er stadigvæk lidt i tvivl om, hvorfor det har fået sådan nogle farver her nogle steder. Om jeg er kommet for dybt i skindet, eller om det bare er nogle pigmenteringer, der ser sådan ud, eller om det forsvinder, når det tørrer op. Det må vi lige se, når tiden går. Prøv lige at se, hvor hvidt det bliver nu. Det er altså bare godt. Nu har jeg lige sådan finpudset det sidste med sandpapir. Så nu er vi kommet hele vejen rundt, og det er blevet rigtig, rigtig godt nu. Der er stadig stor farveforskel på det inde i midten, og det er ude i siderne. Men det ser rigtig nok ud, tror jeg. Nu er vi nået så langt, at jeg godt kunne tænke mig at give det lidt fedt. Så jeg har fundet sådan en læderfedt her. Og jeg har fundet en, som er klar i farven. Jeg havde også en, der var sort. Det tænker jeg er en dårlig idé, fordi det smitter nok af og ødelægger mere, end det gavner. Men sådan en der. Og en svamp. Og den bløde ende. Og så vil jeg lige prøve at fedte det hele lidt ind. Og se, hvordan det reagerer på det. Hvordan det tager imod. Det prøver jeg lige. Så er vi rykket i garagen til en af de sidste omgange. Nu får det lige en gang tørshampoo, og så rærer vi lige det hele igennem en sidste gang, så vi får det sidste med, og måske også noget af det uld, som lige skal ræses ud her til sidst. Og når det er gjort, så skærer jeg lige kanten af, der er nødvendigt. Så må vi se, hvad der bliver tilbage. Ja, det går jeg i gang med nu. Okay, så nåede vi så langt. Nu ligger kanten der. Og vi er kommet igennem det. Slutproduktet, det er således. Jeg tror, jeg har lavet nogle ting, jeg skal lære af til næste gang. Det er det, jeg for eksempel. Det tror jeg simpelthen kommer af trækningen over stilladset derude. Jeg tror simpelthen, at jeg har fået slidt skindet for langt ned. Jeg skulle ikke have været så hård ved det. Jeg skulle bare have holdt mig til at strække i det, men ikke have kørt det hen over noget. Det var lige lidt for hård kost. Jeg synes, at efter jeg har fået klippet kanten til, så synes jeg faktisk, at det er blevet lidt mere blødt, eller det er blevet sådan lidt mere lækkert. Og spørgsmålet er, om det ikke bliver bedre med tiden. De steder, hvor man måske lige synes, at det er blevet lidt for stift. Om det er sådan noget, der kan få... Om det er noget, der bliver bedre over tid. Det tror jeg muligvis, det er. Men der er også rigtig mange steder, hvor jeg synes, hvor jeg tror, det er godt nok. Og så kan man jo også sige, hvad skal vi bruge skindet til? Det kan jo også være, at lige det her skin, at det skal bruges til noget andet. Nu har vi et shelter. Jeg gad da godt at prøve at sove på det her nede i shelteret. Det tror jeg, der skal prøves. Og så næste år, når vi skal slagte igen, jamen så har jeg måske 1 skin eller 2 skin mere. Og så er det jo bare at prøve igen. Lære sine fejl. Og prøv hele tiden at produktudvikle. Prøv hele tiden at gøre det bedre. Og det glæder jeg mig faktisk til. Og jeg vil også sige, at der sidder jo nok nogen derude, som ved meget mere om det her end mig. Jeg ved faktisk ikke noget om det. Jeg har bare gjort noget. Noget, der føltes rigtigt i maven undervejs. Men hvis der er nogen af jer, der sidder derude og tænker, det kan du gøre meget nemmere, jamen så sig det endelig. Skriv det. Det vil jeg meget gerne høre om. Men det her, det var i hvert fald lige et bud på noget, man kunne gøre. Og så kan man jo prøve at forfine det lidt derude, lære af nogle af fejlene, og prøve at gøre det endnu bedre. Men nu tror jeg, jeg vil prøve at tage det i brug, og så se, om det ikke bare bliver mere og mere lækkert med tiden. Og så ses vi igen næste gang, vi skal slagte.
Farvel og tak. Og tak fordi I så med.